Når man skal tage mål til en termorude, og man har den rå karm uden glas og glaslister, så måler man bare fra inderside til inderside her. I det her tilfælde 67 cm. Og det samme med højden. Og her 177 cm. For at komme frem til glasmålet her, der skal man så trække 8 mm fra, både i højde og i bredde. Og det skal man, fordi der skal være 4 mm luft hele vejen rundt om en termorude. For at finde tykkelsen på den termorude, der skal bestilles her, så er jeg nødt til at måle hele dybden af falsen her, altså helt inde bag ved det gamle gummibånd og helt ud til forkanten her. I det her tilfælde 41 mm. På indersiden har jeg et gummibånd på 3 mm. Det skal jeg også have på ydersiden op ad glaslisten. Og glaslisten den er 15 mm. Det vil sige, at jeg har samlet 21 mm, jeg skal trække fra de 41. Jeg har altså 20 mm termorude, jeg skal have bestilt her.